sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg spille det spil, som jeg lovede vil blive part 2. Så hvad for et level synes jeg skal? Jeg synes, jeg skal starte med easy og gå ned til hard. Eller vil jeg have begge to? Hvad det være? Tænker vi tager begge to. Fordi du ved, jeg er bare ham. Og nu at der er noget, der hedder telekinesis dernede. Måske eller måske ikke, så bruger vi det til at troll. Det ved jeg altså ikke. Men jeg ved ikke, hvad det gør endnu. Bare køb den til den her video. Jeg undrer mig over, hvad telekinesis gør. Nå, lad os så komme i gang. 3, 2, 1, løb. Hej hej. Zoom. Zoom. Husk nu at skrive noget i kommentarerne, hvis I vil have en part 3. I kan høre ham snok. Okay. Nå. Han er ikke her. Han er ikke her. Skal vi teste telekinesis ud, eller skal vi lade være? Skal vi snyde, eller skal vi ikke snyde? Jeg vil gerne se mig klare det fair and square, ikke? Godt. Den er langsom. Bitch. Nå. Jeg kommer til at lave en bonusklip måske med de her telekinesis. Jeg ved ikke, hvad det gør. Men det kunne være, at der kommer et eller andet. Må jeg prøve på dig, eller? Jørgen, du er med i YouTube-video. Hun har ikke givet mig lov. Den der random dame. Men jeg tager alligevel med, fordi jeg er built different. Og husk nu, I kan skrive engelsk, og I kan snakke, hvis I ikke forstår dansk, så burde I ikke se det her. Men hvis I godt kan forstå nogenlunde, hvad vi siger, så husk, Så husk nu at skrive i kommentaren. I kan godt skrive engelsk, fordi jeg forstår engelsk, så husk nu. Så det er lige meget, om I snakker engelsk eller dansk. Jeg kan stadigvæk godt forstå det. Oh my... Yeah. Jeg scorer et mål. Hvad? Easy. Skal jeg prøve den der telekinesis på dem? Jeg tror, jeg vinder fængsel. Jeg skal bruge Jukon.
Du fik mig kun fordi jeg blev distraheret, fordi jeg kom til at trykke på E. Go. Go. Skynd dig. William Falco, skynd dig. Fuck mig, jeg har ikke tid til at sætte min mic. Yes! Yes! Det fede fucking koge. Basket! Yeah! Easy. Okay. Hvis I gerne vil se hard mode efter det her, så husk at sige til. Oh my. Okay. Kigger vi til den her vej. What? What? Fuck, jeg hurtigt nu. Nå, har jeg ikke spillet det før? Nå, nu husker jeg. Nå! Jeg skal simpelthen fikse mine problemer, mand. Nu ser min mic op. Mic. Wow. Ja! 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 Woo! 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 Jumped. Jump. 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 Oh. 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 Yeah! Nå, så det er det race, du vil have. Dumme dig. Oh my. Holy fuck. Oh my god. Oh my god, Mario Kart Goofy er looking man. Ja! Fucking fed svin. Nej. Jeg har lyst til at bruge min telekinesisme. Jeg ved ikke, hvad den gør. Det kan være, at jeg ikke får der hele verden med det. Hvad det gør? Telekinesis er ret stærk. Han er simpelthen den største snor. Nej! Fucking Jesus, altså. Fuck lidt til spiller. Yay! Nej! Fuck, man. Jeg skal smide over broen. Nej! Haha! Haha!
også bruge deres telekinesis, hvis de kunne, og nu har jeg fundet ud af, hvad det gør. Så jeg har teknisk set allerede vundet. Taber ven med samme sind. Det siger de mor. Det kan være sådan noget, en lille bitte smule på hard mode. Men altså, det er jo kun en lille bitte smule. Husk det. Jeg snød ikke meget. Ja! Ja! Hvem er det? Det er skolenørden. Jeg spammer den nu. Du skal være i din klasse, og det gamle, hvor det er. Helvede! Helvede! Yes! Ja, endelig kan jeg komme væk herfra. Næsten død, og jeg er endelig klaret det ud af skole. Jeg vil så gerne styre bussen. Så nu styrer jeg bussen. Og busserne op og slap af. Det er dejligt at komme ud af skole. Nå. Jeg ville gerne have haft en party mode, men jeg tror, jeg slet ikke kommer til at ske. Jeg er i hvert fald ikke sikker nu. Det kan være, der kommer en part 3 eller et eller andet. Hvor tager den her sådan? Og hvem er ham der? Hvad? Okay. Så lad os spille det her spil næste gang. Funhouse. Ved du hvad? Så lover jeg jer. Den her, den kommer i part 3. Nå. Gamers, jeg er ude.